Man kan også bruge deling til at finde ud af, hvad priserne koster, når man er ude at handle. Nogle gange, så vil man kun have én vare, selvom butikken gerne vil prøve at sælge flere. Her skal vi prøve at finde ud af, hvad det koster per styk. Så én agurk, hvad koster den, når tre agurker koster 18 kroner? Så må vi prøve at bruge vores lille gangetabel. Og starter ved 3 styks, og så ser vi, hvornår vi rammer 18. Det gør vi her. Så hver eneste agurk koster 6 kroner. 3 agurker, 6 kroner, 18 kroner. Så en agurk koster 6 kroner.